Tak. Jamen altså, velkommen til mit show. Jeg hedder Kasper, og jeg vil bare lige sige, inden jeg starter sådan rigtigt, hvis I sidder sådan med et håb om, at det er sådan et show, hvor I får noget med hjem. Det gør I ikke. Jeg har ikke noget at give jer, hvis det er det. Nogle gange så sidder man og håber, jeg håber, det bliver sjovt, men også, at jeg får noget med hjem. Det gør jeg altså ikke. Så skulle det være noget, I finder herinde, hvis det er. Altså, hvis I kan finde jakke eller et eller andet, så er I velkomne. Men det er ikke noget, jeg kan give jer. Altså, det er ikke sådan en show. Jeg skal bare snakke om alle de ting, jeg synes er grineren. Og lige nu, der handler det meget om mig selv. Altså, jeg er sådan et underligt sted i livet, hvor jeg teknisk set er voksen. Men jeg er ikke sådan rigtig voksen. Kender I det? Jeg er ikke sådan en ægte voksen. Jeg føler mere, at jeg er sådan en wish-udgave af en voksen. Altså, sådan en, man bestiller på en kinesisk hjemmeside, ikke? Man glæder sig til at få den, man står og venter derhjemme, så banker det på døren, står jeg der. Hej! Hvor man tænker, det var ikke helt det, jeg så på hjemmesiden, synes jeg. Ligner sgu lidt sådan en billig kopi i en rigtig ringe kvalitet, altså. Kommer der ikke en rigtig voksen, eller hvad? Det er sådan, jeg føler. Jeg kan se på sådan mine forældre, ikke? De er rigtig voksne. Den største forskel, det er, hvis jeg kommer hjem til mine forældre, ikke? Uanmeldt, bare banker på, så åbner de døren. Det er ikke sindssygt. Jeg synes, jeg er voksen. Hvis I banker på hos mig uanmeldt, jeg åbner ikke nogen dør. Det gør jeg. Mine forældre, de er glade for at se mig. Sådan, hej, vil du indenfor? Ja. Men I er sikre på, at I ikke lige vil have 5 minutter eller sådan noget til lige at rydde op eller noget? Nej, vil du ind? Vil du have noget? Jamen, har I noget? Jamen, vi har masser. Hvorfor fuck har I masser? Hvem er det, I venter på? Jeg er kommet uanmeldt. Jamen, vi har da ting. Hvorfor? Og de har alt muligt. Det er hvis I kommer hjem hos mig nu, jeg har intet. Altså, hvis jeg åbner mit køleskab, det er helt sørgeligt nogle gange, det der med. Jeg tror, jeg har sådan til de næste sådan 7 sekunder-agtigt. Nu kan jeg åbne mit køleskab og sådan, okay, jeg har havregryn. Hvorfor har jeg stillet det i køleskabet? Sygt mærkeligt, altså. Men mine forældre, de har alt, og de kan bare byde på alting. Nogle gange så tester jeg dem lige, sådan, bare lige for at høre. Fordi de har alle mulige skuffer og skabe og sådan noget. Så spørger jeg bare sådan, hey mor, har I noget sytråd? Så går hun bare i gang. Ja, jeg skulle nok have noget. Ja, jeg har noget sytråd her. Skal du bruge det? Nej. Bare hør, om jeg havde det. Har I nogle af de der sådan helt små, flade, runde batterier, som man aldrig bruger? Ja, vi skulle nok have noget. Ja, vi har det her. Skal du bruge det? Nej. De har alting. Det er virkelig mærkeligt at være derhjemme. Altså, de har sytråd, de har batterier, de har mælketænder i glas. Det er fucking mærkeligt at være derhjemme, altså. Og det er en helt stor forskel på det med mig, der. Jeg kan ikke have mælketænder i glas nogen steder, uden at det er fucking creepy, jeg har dem, altså. Jeg skal være ægte voksen for at have mælketænder i glas, er det ikke rigtigt? Altså, hvis folk kommer hjem til mig uanmeldt. Hej. Må vi komme indenfor? Altså, hvorfor? Jeg gider ikke selv være her. Altså, hvad er det, I vil? Jamen, giver du en bid mad, så er det mig, der begynder at åbne skuffer. Jeg ved kraftedeme ikke lige, om vi har... Jeg skal i hvert fald ikke have uanmeldt besøg, det er bare det, jeg prøver at sige. Det er en helt stor forskel, altså. Mine forældre, de er fucking klar hele tiden. Jeg tror, de venter på, at der kommer nogen. Eller så prepper de bare helt vildt, til der kommer en eller anden katastrofe eller sådan noget, men de er bare klar på alting. Men jeg er ikke klar på noget. Altså, jeg skal have en varsel. Jeg skal vide præcis, hvornår folk kommer, for at min lejlighed er klar. Altså, hvis det er uanmeldt, jeg åbner faktisk overhovedet ikke døren. Jeg er sådan en type, der... jeg elsker min dørspion. Altså, den bruger jeg rigtig meget. Altså, hvis det banker på, og jeg ikke er klar, så er min hjerne helt fucked. Nå, for helvede. Ja. Jamen, hvad fanden gør vi så? Altså, så begynder jeg sådan at liste mig hen langs gangen. Sådan for at komme hen til dørspionen. Så står jeg sådan og ryster om bag døren. Så står jeg og stiger et menneske lige ind i ansigtet. Hej, jeg åbner ikke. Det er sygt, mand. Jeg åbner ikke. Og, altså, det gør jeg ikke. Men det er jo sådan en ting. Altså uventet besøg, det er sådan en generationsting, tror jeg. Altså, mine forældre, de har set den der kaffereklame på et tidspunkt. Den der Gevalia med deres slogan. Hvad byder du uventede gæster? Og jeg har set den der reklame og tænkt sådan, jeg skal ikke have den der kaffe der. Altså... Jeg skal ikke udvente gæster. Jeg tror, mit værste marked, det er, der en, der banker på og siger, hej, giver du en kop kaffe? Ja, det kan jeg godt, den bliver to go. Du skal ikke indenfor. Altså, jeg bruger den der dør. Jeg står hele tiden og stiger. Altså, også hvis der sker noget i opgangen, så du går lige og kigger. Hov, hvad skal jeg lave? Det betyder, at jeg er begyndt på en lille ting, og det er bare en lille fif, hvis vi har det lidt sjovt i hverdagen. Hver gang jeg er en opgang, som jeg ikke bor i, så er jeg begyndt konsekvent at vinke til alle dørspioner. Altså... Bare lige, jeg ved godt, chancen er lille, for der står en og kigger, ikke? Men hvis der en dag står en, og jeg bare kommer helt tilfældigt gående, hej, altså, så er hans liv færdigt jo, så kan han ikke lave noget mere. Jeg kan godt mærke, at jeg ikke er ægte voksen. Altså,
Jeg kan måske mærke det lidt fysisk, faktisk. Altså, jeg overrasker mig. Altså, jeg er 31 nu. Jeg kan godt mærke, at jeg ikke er 17 længere, for eksempel. Jeg fik krampe i maven på et tidspunkt, efter jeg bestilte mad. Jeg havde ikke kendt den der Volt-app, ikke? Så havde jeg bestilt mad. Og så efter man har bestilt, så kan man åbenbart... jeg ved ikke, hvad det er. Man kan taste helt vildt hurtigt. Og så kan man slå en form for rekord. Jeg ved ikke, hvad den gør. Men jeg kan bare se, at jeg skal slå Volt-timers rekord på 65. Så sidder jeg derhjemme. Så hak, og så sad jeg på et tidspunkt i min stue, sad sådan her, så fik jeg krampe her, så må jeg lægge mig ned. Jeg skal ikke have pizza, kan vi aflyse den? Kan jeg mærke til sådan små tegn, hvor jeg kan mærke, okay, nu er jeg ved at være lidt voksen, når jeg står i sådan en supermarked, ikke? Så tænker jeg, okay, jeg kan måske også købe sådan lidt frem, bare lige så jeg har. Så står jeg der og tænker, okay, fuck det, så køber jeg 2 remoulader, bare så jeg har det. Altså, fuck det, mand, 2 remoulader. For jeg er så træt af det der med. Jeg er så træt af det der med at løbe tør for remoulade, og så ud og hente en brødkniv, og så skærer jeg derud, og så en ske ud og sådan noget. Så er bare en fucking ny mand. Jeg tror, det der med dørsbogen, det har jeg for højtladsakse. Jeg har for højtladsakse. Så jeg har aldrig åbnet døren, hvis der kommer uanmeldt besøg. Jeg ved ikke, altså til jer, der ikke kender højtladsakse, jeg kan jo lige forklare, at det er jo sådan lidt en ghetto. Uden rigtig værdi. Det er lidt en ghetto. Jeg kan lige forklare det lige kort. Det består af 5 højhuse. Og det bliver selvfølgelig kaldt højhusene. Der er 5 af dem. De går til 15. etage. Og så er der sådan nogle lavhus, bliver de kaldt. Og det bliver de kaldt, fordi de er, altså, de er sådan lige lidt lavere end højhusene. Og så er der 2 centre. Der er sådan Højgladsaxe-centret, og så er der Lillecentret. Og det bliver de kaldt, fordi altså, det er sådan lidt mindre end Højgladsaxe. Og så er der sted, der hedder Firkanten, og det er fordi, altså, det er formet som en firkant. Altså, fuldstændig vanvittigt. Det er et meget fedt sted, men det betyder også, at jeg er opvokset i en ghetto, og det kan man jo klart godt mærke. Altså, det forklarer sig, hvorfor jeg måske ser ud, som jeg gør. Altså, man kan godt mærke, at den 13-årige hernede er sådan, okay, fuck mand, der kom en hård fyr på scenen der. Shit, mand. Jamen, jeg ved godt, jeg har sådan lidt det der sådan vibe af sådan en bad boy, altså, jeg ved det godt. Hvad fanden kan jeg gøre ved det, altså? Okay, jeg er ikke rigtig en bad boy, altså. Det er jeg ikke rigtigt. Jeg gad godt være det. Altså, det er faktisk min største håb, det er at blive en bad boy. Det gad jeg godt. Men jeg kan mærke, at jeg er langt fra. Altså, jeg vokser op med de der typer. I kender godt de der typer, man ser på gaden. Dem der har sådan en, de har sådan en kasket på hovedet. Men den sidder sådan, den sidder lidt højt på en måde. Kan jeg se dem? Hvor man tænker sådan, ja, du har sådan teknisk set kasket på. Men ikke sådan en rigtig kasket på. Altså, jeg ved ikke, det er som om du har taget kasketten, sådan kastet den op i luften, og så bare grebet den og tænkt, hold kæft, hvor fedt, mand, den har på resten af dagen. De der typer, ikke? De der typer, man møder på gaden, så kommer de hen til en og siger, åh, skætter, chef. Det man vokser op med. Jeg synes, det er herligt. Jeg bliver altid meget forvirret, når de siger, skætter, chef. Jeg finder altid at tænke, gud, jeg er da ikke chef af det. Hvis jeg var, vil jeg nok ikke ansætte dig. Så jeg kender godt de typer, der er, ikke? Det man vokser op med. Fucking seje typer. Og der er meget langt fra, tror jeg. Jeg er ikke en bad boy. Selvom jeg egentlig godt gad være det. Altså, jeg er heller ikke en fuckboy. Selvom jeg egentlig også godt gad være det. Jeg er heller ikke en playboy. Jeg tror egentlig bare noget frem til, at jeg er boy, og så mangler noget foran. Og sidste håb, det er ladyboy. Det kan jeg stadigvæk nå, men det tager lidt tid, altså. Du er ikke så gammel, han er. Du er 13 år, ikke? Er du en bad boy? Nej, vil du gerne være en? Det ved du ikke. Er det din far, der sidder sådan her? Er han en bad boy? Det vil du sige, du er? Ja. Har du nogen tatoveringer? Er det så et ja-nej spørgsmål? Om det er et ja-nej spørgsmål til, at du har nogen tatoveringer? Og er det et ja-nej spørgsmål, fordi jeg er lidt i tvivl her? det er nej, ikke? Ja, okay. Ja, ja. Til gengæld har du skørt på. Så. Jeg har haft hul i øret. Du har haft hul i øret? Ja, var det nogen, der... Var det Mølle? Eller var det... Ja. Men du har fået et stempel i aften, kan jeg se. Det er sådan lidt bad boy-agtigt. Ja, ja. Men det er de andre også fået, kan jeg mærke. Så det... Ja, det er meget sejt. Jeg så engang det der program, Besat af Bad Boys. Jeg tænkte, hold kæft, mand. De findes derude. Altså, det var sådan et program med en masse mænd, sådan, der var meget tatoveret. Så er de sådan høje kasketter på hovedet. Og så var det sammen med deres ekskærester. Besat af bad boys. Jeg så det. Og jeg så især et sådan klip meget, meget tit. Det var et legendarisk klip. Det består af sådan en fyr og så hans ekskæreste. Så skal han til at gå.
Og så i stedet for bare at gå, så siger han, så må du have det, som du ser ud. Så siger hun, jamen så må jeg jo have det helt fantastisk. Hvor han bare siger, nej, så må du have det som en fucking fed hval. Og så går han altså. Tænker, kæft hvor er det sejt, tak. Man. Men jeg har også tænkt, jeg vidste ikke engang, man kunne have det sådan. Altså. Jeg vidste ikke, man kunne have det som en fucking fed hval. Men så gik han bare. Jeg tænkte, hvis jeg bare kunne få lidt af det der bad boy. Men jeg har det ikke. Jeg har engang prøvet at lave sådan en sætning. Slutningen på en date, hvor jeg tænkte, nu prøver bare at sige det. Må du have det, som du ser ud, ikke? Og sådan, så må jeg have det dejligt. Ej, så må du have det sådan. Kunne du have en god aften? Jeg kan ikke. Ja. Jeg synes, de er vilde nok, de der typer. Dem der, der bare kan kigge på folk, ikke? Og sige, prøv at høre, jeg er den, jeg er. Og hvis jeg har et problem med det, så er jeg fucking ligeglad. Det synes jeg er mega sejt. Fordi jeg er helt modsat. Altså, jeg er meget sådan, okay, så prøv at høre, jeg er den, jeg er, ikke? Og hvis I har et problem med det, så ændrer jeg mig lidt. Jeg er en kameleon i sociale sammenhæng. Jeg ændrer mig hele tiden. Jeg er en fucking pleaser, altså. Det er, jeg er meget konfliktsky, det er. Altså, jeg kan mærke det helt specifikt. Jeg har venner, der har fået børn, ikke? Og jeg kan mærke, jeg kan ikke engang sige til dem, at jeg ikke sådan gider at se billeder af deres børn. Så derfor gør jeg det herfra, fordi jeg ved, der er en del af dem hen i aften. Så. Nu er det ligesom sagt. Jamen, jeg ved ikke hvad der sker. Det låser i mig hver gang. Altså, jeg siger en lyd, jeg aldrig har hørt før. Altså, når det sker. Sådan, må du se billeder? Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Jeg har aldrig sagt det før. Må du se flere? Så begynder det bare på slideshow. Så er vi så i Tivoli. Så tager vi på bakken. Der er vi så i Tivoli igen. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Det er så åndssvagt. Så får jeg bare at sige, hvordan jeg har ikke interessen, hvis det er. Jeg håber det ikke. Jeg gør det samme med min bror. Altså, jeg har en nevø, som jeg selvfølgelig er rigtig glad for, men min bror laver sådan en ting, hvor han rigtig gerne vil have min nevø til at fortælle mig historier. Men han laver sådan en klassisk forældrefinte, hvor han lige kommer til at fortælle hele historien først. Det er egentlig, har mødt de der forældre, hvor de sådan ødelægger al spænding, der er at finde en historie fra et barn. Altså, så går han hen og siger, Louis, kan du huske det, dengang vi var nede i gyngen? Ja. Kan du ikke fortælle Kasper om dengang vi var nede i gyngen? Ja. Kan du ikke huske der, hvor vi var nede i gyngen, hvor du fik en slåsajs? Hva? Kan du fortælle? Kan du ikke huske der, hvor du fik en slåsajs, hvor vi gyngede rundt? Kan du fortælle Kasper? Du fik en slåsajs, så gyngede vi rundt, og så spildte du slåsajsen. Kan du huske det? Kan du fortælle Kasper? Kan du ikke huske, hvor du spildte slåsajsen der? Så vil du have en ny slåsajs. Kan du huske det? Kan du fortælle Kasper? Så vil du have en ny slåsajs, ikke også? Er det rigtigt? Så gik vi tilbage for at få en ny slåsajs, ikke også? Kan du fortælle Kasper? Men så var der ikke mere slåsajs. Kan du huske det? Kan du fortælle Kasper det? Så fik du en filur i stedet for, ikke også? Kan du fortælle Kasper den historie? Så, hvad siger du, I har lavet? Vi har noget penge. Det er jo så rigtigt. Jeg bor så i en by nu. Jeg bor i Nordvest nu. Jeg er flyttet fra Højtladsaxe til Nordvest. Der er rigtig mange chefer. Det er meget det samme. Og der kan jeg mærke, at jeg måske er et sted, hvor der sådan er rigtig mange typer, der ikke er konfliktsky. Altså, måske de her typer, som er fucking ligeglade, ikke? Det er meget vildt. Altså, det er meget stor udfordring for mig. Jeg bruger meget tid på at cykle rundt i København, og jeg fortryder det hver gang. Der er noget med cykelstierne i København, at der er rigtig dårlig stemning. Jeg ved ikke helt, hvad det er for et koncept, vi kører. Vi er ude i den frie luft, og så er folk bare fucking hissige, ikke? Og det er tit det her, og nu ved jeg ikke, om jeg til at ramme nogen af jer, det er tit de her sådan lidt ældre mænd, sådan på racercykler. Du kigger på farmand. I helt stram tøj. Ja, det er bad boy, hva'? Det er godt nok. Nu kommer det hele frem. De her typer, ikke? Altså, helt stramt tøj på en racercykel, ikke? Og så er det ikke nogen ringeklok. Fordi så vil cyklen veje for meget. Kender godt det der, ikke? Hvor man tænker sådan, er det, der gør forskellen faktisk på din cykel, Claus? At du ikke har nogen ringeklok? Kunne man starte et andet sted, måske? Men de har den ikke, fordi at ellers vejer cyklen for meget. Og det betyder jo så til gengæld, at de kan ikke signalere, at de kommer og gerne vil overhale. Og det vil de rigtig gerne, fordi der er racercykler, og de har stramt tøj på. Så de kører fucking hurtigt, ikke? Så de råber af i stedet for, og det er ikke rart. Man hygger sig på en cykeltur, ikke? Så pludselig kan man bare høre en, der råber, HEP! Nå. det var fordi, jeg ikke lige fået ud af, HEP betyder herude, så jeg ved ikke lige. Er cirkus på vej, eller hvordan fungerer det? Så kommer igen, HEP!
Og så er det en, der gerne vil overhale. Hvornår har vi aftalt, at hep betyder, her kommer en fucking idiot? Det har vi aldrig aftalt. Altså, hvad sker der? De råber hep, jeg får kæmpe chok. Altså, så, jeg mener bare, så må du råbe noget, der signalerer, at du har fart på. Altså. Så må du sige, mip, mip, eller lidt noget om okay. Der er smæk på dig, altså, jeg rykker mig lige en gang. Altså, råber alt muligt. Det er fordi, der er ikke nogen regler jo, så de råber alt muligt. Har I hørt dem, der siger som en ringklok? Det er et underligt koncept, altså, hvor man kommer af cyklen, så kan man bare høre en, der siger, ring, ring, på da fuck dig. Gider du købe en, der siger sådan der? Det kan man faktisk godt. Ring, ring, altså, hvad laver du? Du har redskaberne, altså, du kan ikke bare sidde i din bil og bare nægte at bruge hornet og bare sådan der, dy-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 dy. Hallo? Du har redskaberne. Der mangler regler, altså på cykelstierne, det gør det virkelig. Altså, der er så mange, der ikke forstår det der. Og en ting, der sker meget, ikke? Det er, at man tit overhaler nogen første gang, og så er det som om, man kører op og holder for rødt. Og så den, man lige har overhalet, det er som om, de sådan lige hæber foran igen. Altså, hvor man tænker sådan, hvad laver du egentlig? Er vi enige om, jeg har lige slået dig ud af det her spil? Hvorfor er du tilbage i ræset på en eller anden måde? Det forstår jeg ikke. Så nægter de sådan at sætte foden ned, holder sådan ude i krydset, halvvejs i krydset, hvor de bare sådan holder balancen på en cykel. Altså, hvis du har så travlt, så kør du i stedet for. Altså. Og der er meget barnlig. Altså, når det så bliver grønt, så med det samme, så råber bare. Så står 2-0 overhælder med det samme. Altså, jeg er så fucking travlt. Der mangler regler, fordi folk råber alt muligt. Det er jo ikke bare hep, det er jo alt muligt. Så kan man køre, så kan man bare høre en, der råber, bagfra! Ej, altså det kan jeg mærke, det har jeg ikke lyst til, Claus. Så overgår jeg altså ikke lige det. Så tror jeg, at jeg trækker herfra. Det er også fjollet at råbe, hvis du gerne vil overhale. Altså, selvfølgelig kommer du bagfra. Altså, det er meget sjældent, at jeg bliver overhældet forfra, det kan jeg sige. Jeg ved ikke, hvad din plan er, mand. Og der er bare sådan en type, der går meget i panik fra 0 til 100. Altså, jeg får kæmpe chok. Så første gang, det var sådan en mand lige bag mig, der råbte noget vildt ubehageligt. Altså, jeg cykler bare stille og roligt. Så jeg kan bare høre en mand, der råber, jeg kommer! Ej, nu stopper det! Så håber jeg altså ikke bliver bagfra, kan jeg mærke. Så må lige råbe hep eller sådan noget. Jeg kan ikke overskue. Ja. Jeg bor i Nordvest, ikke? Sammen med alle de andre bad boys. Det er den største sådan, skifte, der er sket i mit liv. Det er, jeg flyttede fra Højgladsaxe og til Nordvest. Ellers er mit liv meget det samme. Jeg har lavet stand-up, siden jeg var 17 år. Det var, der havde jeg debut som stand-up-komiker. Ja, det kan jeg mærke, det er I fuldstændig glad med. Ja. Det er også underligt at trække et klap på det, det er med på. Men altså, det var fandme sindssygt. Altså, jeg optrådte jo som 17-årig. Jeg var den eneste næsten, ikke? Så alle de andre var voksne. Og der kunne mærke en helt klar forskel, det var, alle de andre, de havde sådan en joke med, at de sammenlignede stand-up og sex. Det var meget sindssygt. Det var, en joke, de alle sammen lavede. Så gik de på scenen, og så sagde de, nå, jeg er faktisk lidt nervøs for at lave stand-up. Jeg er lige så nervøs som første gang, jeg havde sex første gang. Og så lavede de joken, som var, at det tog også kun 5 minutter, og efter mig kom der en ny fyr ind. Så er der nogen, der griner lidt af det. Men da jeg var 17 år gammel, ikke? Jeg kunne ikke helt lave den joke. Fordi jeg havde ikke lige prøvet det andet først, så det var lidt svært at stå og lave den, men jeg synes stadig, at mekanismen i joken var okay, så jeg tænkte, første gang jeg så prøvede, så tænkte jeg, okay, så kan jeg bare lave den omvendt. Det var mærkeligt stemme. Jeg tænkte, okay, fuck, hvor sindssygt. Ved du godt, det her vi laver nu, det minder rigtig meget om første gang, jeg lavede stand-up første gang. Ja, det tog 5 minutter, mine forældre sad og filmede det hele, det var en fantastisk oplevelse, altså. Sindssygt. Og så lærte jeg en joke, man ikke måtte lave. Jeg havde sådan en joke i starten med, at jeg lavede sådan noget med, at så var det min mor. Sådan en klassisk joke, hvor man siger et eller andet, og så siger man, og så var det min mor, og sådan, åh gud, var det bare din mor, agtigt. Det kan være sådan noget, så var jeg til en fest forleden, bare sådan ud af det blå, kommer der en op til mig og siger, hvor du hvad, Kasper? Du er fucking grim. Det er vi nogen, der snakker om, og jeg tænkte, okay, hvor er du grim, mand? Og så var sådan, okay mor, slap af. Og så er det joken, fordi så var det ens mor, og det. Så er der nogen, der griner det, ikke? Ja. Og så jeg havde sådan en joke i starten, og jeg kan huske, at bare sådan meget kontant fik jeg at vide, det skal du ikke gøre. Der kom en mand op til mig efter showet, og sådan roste mig og sagde, hey, jeg vil sige tillykke med det, det var fint, men hvis jeg må give dig et tip, så er det der med at lave en joke med, så var det min mor, det er måske lidt for lidt, altså. Jeg ved ikke, jeg synes måske bare godt, du kunne prøve at stile efter noget lidt bedre, prøve at gøre det lidt god, men det siger måske lidt om dit niveau, og hvad du nogensinde kan blive som komiker. Så var jeg bare sådan, far, slap af. Altså, hvad fanden sker der? Altså, fanden er problemet.
Men jeg optrådte som 17 år, og så gik jeg i gymnasiet. Og så det, man gør som ny komiker, når man ligesom gerne vil gå ud, når man går ud af gymnasiet, og så begynder at optræde, det er, at man sådan, har et arbejde siden af, fordi man kan ikke leve af at lave stand-up. Så det, man gør, det er, at man arbejder i en børnehave. Det gør alle. Det er derfor, det gør alle. Det er derfor, at man ser rigtig mange nye komikere snakke om at være pædagog, fordi at alle er det. Og jeg var det også. Jeg var tilkaldvikar i en børnehave. Jeg kan huske det, de sagde sådan, du er tilkaldevikar. Jeg var sådan, okay, shit mand, I tilkalder mig, hvis det er. Jeg er en form for helt, der kommer ned og redder børnehaven. Det er mærkeligt, jeg er ikke uddannet, men okay, jeg er sådan en helt, ikke? Og så er det bare ikke helt det, man føles som, når man ligesom kommer ind i det. Det er sådan, man bliver ringet op 6:30 om morgenen. Altså lige vågnet, så kan man bare høre en stemme, der siger, kan du komme? Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg hen kan mærke. Jeg ved ikke helt, hvad er det her? Altså, kan du komme og hjælpe os? Jamen, jeg har brug for hjælp selv. Jeg ved ikke, hvad det her er. Og så kommer man ned i børnehaven, ikke? Og først der får man at vide, hvad man skal. Det er sådan en sjov, lille pussy ting. Vi har lige taget en telefon sammen. Kan du ikke sagt, hvad planen var? Så møder man op. Hvad skal vi? I skal i skoven. Nå, fedt. Ja, fint. Ja, fordi jeg har shorts og sandaler på. Kunne man have gjort et eller andet ved det her? Og så skal man alt det, som pædagogerne ikke gider. Det er så sjovt. Efter hver frokost, så får man at vide. Hey Kasper, kan du lige tage alle børnene med ud? Der er 40 børn. Det er jo den eneste, der ikke er uddannet, det er med på, ikke? Skal jeg tage 40 børn? Hvad skal I? Vi skal til møde. Skal I have det der kage med til møde, eller hvad fanden er det for noget? Bliver man sendt ud i en gård sammen med 40 børn, og der er ikke, man kan ikke lide nogen af dem. Det kan man ikke, fordi man er til. Man er der ikke hver dag. Man har ikke noget forhold til dem. Det er bare børn, der render rundt, altså. De der ture, hvor man skal i skoven med 40 børn, altså. Skal jeg alene i skoven med 40 børn? Ja. Kommer rundt der. Det er sådan, det er en skrækkelig tur. Der er ingen, der har noget godt af det. Det eneste, man kan høre i den der skov, det er bare, jeg vil ikke være her, jeg vil hjem. Og børnene råber det også. Der er ingen, der, altså, det er fuldstændig sindssygt at være der. Og så om vinteren, ikke? Vinteren, det er det værste. Det der med, når man skal give små børn sådan en flyverdragt på. Jeg er med på, hvis man selv har børn, så er man sådan lidt påpasselig med at passe på med fingrene og passe på og sådan noget der. Når det ikke er ens egen børn, altså. Nu tager du den flyverdragt på. For vi skal i skoven, og det bliver fucking koldt. Kan du forstå det? Og de råber bare, jeg vil ikke have flyverdragt på. Må jeg få den så? Fordi jeg har shorts og sandaler på. Jeg kan ikke gøre noget her. Altså, hvad er planen, man? Det er sjovt at bo i Nordvest. Jeg kan godt lide det. Altså, jeg hygger mig meget. Der er mange typer, jeg synes er sjove. Der, hvor jeg er sådan tit får min inspiration, det er, jeg tager Netto. Det er der, det sker. Altså, det er det. Det er sådan et ret sjovt sted, det der med Netto, fordi at folk gør nogle vilde ting. Og jeg ved ikke så meget om mad, men jeg kan godt lide at se, hvor folk der sådan lader som om, hvad de gør. Jeg ved ikke, om jeg har set de her typer derude. Dem der, der sådan, har set dem der, der står sådan og slår på vandmeloner. Har set dem derude? Bare står og tæver på vandmeloner. Fuck dig, vandmelon, mand. Så kom, vandmelon. De der typer, ikke? Der i supermarkedet. Og første gang, jeg så det, var helt i chok. Jeg tænkte, okay, hvad fanden sker der? Jammer vi, begynder at tage en ananas og en porre, begynder at stille mig over i hjørnet og spille og sådan noget. Det er åbenbart ikke det. Det er åbenbart, fordi de der typer, de sådan kan høre på en vandmelon, om den er god eller dårlig. Jeg ved ikke meget om mad, men altså, jeg gider ikke være sådan en type, der bare tager en melon. Så altså, jeg begynder også. Så må vi jo kraft ned med. Ja. Ja. Det lyder meget som to første, synes jeg. Altså, jeg kan ikke kende forskel. Jeg får ved, at de skal lyde hul. De lyder sgu da alle sammen hul. Jeg kan ikke kende forskel, altså. Men nu gør jeg det, fordi jeg gider ikke være den eneste, der bare tager en melon. Og det er jo sådan, det er. Man gør ting, fordi man har lært, det er sådan, man gør. Det samme med avocado, ikke? Der skal man lige mærke. Altså, man skal lige mærke. Du kan ikke være ham, der bare satte sig. Så vil alle være sådan der. Så du ham der, der bare tog en avocado ud til stammen. Hvad laver han? Skal lige mærke på dem. Man skal lige mærke, men jeg forstår ikke avocado. Altså enten er de stenhårde, eller hvor man tænker sådan, prøv at sælge det der. Altså hvad er det? Ellers er det helt vildt bløde, hvor man tænker sådan, altså prøv at sælge det der. Hvad er det? Man tænker, hvordan kan de være så bløde? Altså hvad sker der? Så er det fordi klokken er 18, der har stået folk hele dagen bare mas på avocado. I form for guacamole i en pose, på en eller anden måde. Altså, nu er jeg også begyndt på det. Altså jeg gider ikke bare satse nu. Nu mærker jeg også lige, okay, det er den der. Men jeg aner ikke, hvad jeg taget. Jeg faker bare. Hele vejen hjem, jeg er fandme spændt på, hvad fanden jeg kommer hjem der. Kommer ned i køkkenet og skærer den op, så er det kraftigt med en kiwi. Altså, hvad sker der?
kæmpe sats hver gang. Fuldstændig i panik over hvad jeg tager. Det er meget ligesom første gang jeg rørte ved et par bryster, kan jeg mærke. Samme fornemmelse det der med sådan, jeg ved ikke rigtigt hvad jeg laver. Gør sådan, fordi jeg har set andre gøre det, men går sådan lidt i panik, sådan prøver at slå til dem for at høre om det lyder hule. Og tænker, hvorfor er det så bløde? Så fik klokken 18 og stod for det hele dagen, altså fanden. Men jeg kan godt lide at være supermarker. Det er som om alle vores dårlige sider, de kommer frem der. Altså, jeg ved ikke, man kan se mennesker ude foran Netto. Hyggelige mennesker. Så kan man se dem indenfor. Wow, uhyggelige mennesker. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er, når vi står i kø, og det er særligt i Netto, fordi der ikke er så meget plads. Man bliver sådan desperat. Det der med, når der er en kø, bare man har stået i 30 sekunder, kan man se, at folk står og knækker nakke. Og hvor fattig ham der drengen, der sidder ved kassen, så nakker han kraftedet. Folk står og knuser en pose chips for at få deres aggressioner ud og sådan noget, ikke? Nogle gange får de fandt en avocado, sådan er fuldstændig blød, altså. Men det er sjovt at se det der med, altså når man går i Netto, der er fucking dårlig stemning. Og jeg ved ikke, om det kun er, jeg tror, det er værre i Netto. Fordi jeg synes, når man sådan handler i for eksempel menu, så er det sådan en oplevelse på noget. Altså det, hvor Netto, det er sådan en overlevelse. Altså det, når du ligesom handler i menu, så kommer du hen til dørene, og de åbner sig. Bliver mødt af et dejligt hvidt lys, og en dejlig frisk duft, og du kan høre fugle, der kvider, og man tænker, hvad fanden kommer de ind her? Folk smiler, og du kan lige akkurat ane i randet i stemme i baggrunden, der synger, "Didn't I tell you that I love you?" Og det er ikke fordi, de spiller med radioen, det er bare fordi, han sætter ned og handler i pissegodt humør. Fordi det bliver man af at være i menu. Men altså, hvor Netto, det er sådan, du kommer hen til dørene, og de åbner sig nogle gange, og bliver mødt af et gulligt lys, og en knap så frisk lugt, og de fugle, der er der, døde af iltmangel, og der er ikke nogen, der smiler, og Iran D, det er der ikke. Basim er der, det er underligt at være derinde på en eller anden måde. Og der er ikke det der handlemusik, hvor man går sådan og hygger sig. Der er kun meget få toner, og det er dem, der er med i filmen Hunger Games, som kommer lige efter en person er blevet slået ihjel. Så kan man høre den der du. Og de er der meget Netto, de lyder der. Det er der. De kommer lige efter en medarbejder og sagt, hov, jeg skal lige skifte bongrulle. Du. Ved bare, der er en dreng, der er død, altså. Der er fucking dårlig stemning. Det er så sindssygt. Man kan også høre på den måde, de brander sig selv på. I menu, der har de ikke sådan medarbejdere, der har de madarbejdere. Det lyder lækkert, ikke? Altså, hvor Netto, de har ikke medarbejdere. Det er sådan en form for modarbejdere. Jeg ved ikke, hvad der sker. Altså, de arbejder ikke sammen. Det gør de ikke. Der er intet hjælp at hente. Så man kan se det, når der sker en fejl i kassen, ikke? Det er sjovt at se nogle gange, fordi der har de bare lært en regel, de der sådan 17-årige knæk, der sidder bag kassen. Det er, at du må ikke sige noget til kunderne. Du skal ikke kommunikere noget ud. Sid nu bare i stillhed. Og lad folk bryde panik. Det er det, de gør. De sidder bare med en vare. Jeg ved kraftigt, om jeg ikke skal gøre noget her. Eller den plejer at sige bip, men det er som om, det gør den ikke. Men kan du sige bip? Jeg ved ikke, om den... Ja, det virker sgu. Jeg ved kraftigt, om jeg skal ringe til nogen, eller man kan... Kan man bare gå hjem, eller hvad fanden? Hvad fanden er det der for en tavle? Jeg ved ikke engang, hvad det er, så jeg ved sgu ikke, hvad der foregår. Der plejer bare at sige bip, men det ved jeg ikke. Hvad fanden er det der fugle over det hele? Hvad sker der her? Hvad er det for nogle toner? Du. Det virker altså overhovedet ikke, det der. Og så ser man på det ikke kvarters tid og tænker, det er spændende, hvad næste træk er. Og så ringer han efter en voksen og tænker, okay, nu kommer der en voksen. Så kommer der en på 18. Hvad kan jeg hjælpe med? Jamen, jeg ved kraftigt ikke, der sker ikke en skid. Ja, den plejer bare at sige bip, og de vil fandme heller ikke sige det, så der sker ikke en skid her, der bimler og bamler. Nej, okay, men altså, du kan, ja, det sker tit for mange. Du kan tage varen, så lige dreje den en halv omgang. Nå, ja, nej, bimler, han er virkelig meget godt. Ja, nej, tak skal du have. Det er sindssygt. Og når, hvis det ikke virker, der kommer en voksen, så har de et ekstra trick i Netto, og det er magisk. Fordi de har det ikke andre steder. I Netto har de en nøgle. Har I set, når ham med nøglen kommer? De har det ikke andre steder. Det er kun i Netto, at der lige kommer sådan en form for ekstra nummer, hvor ham med nøglen kommer. Og man kan se, stemningen skifter sig fuldstændig. Altså, fuglene vågner op igen. Det er som om, der kommer sådan en røg ud af en eller anden lille dør. Der kommer musik, og så kommer jeg med mine nøgler og bare sparker døren op. Hvad så? Skal I bruge nøglerne? Jeg har det her. I kan bare kalde på mig, hvis det er. Skal jeg komme ned med nøglen? Og så kommer han bare, man kan se i køen. Åh gud, ham med nøglen kommer. Hej, den kommer der. Nøglen kommer. Så kommer han op, drejer to gange, og så virker det. Hvorfor er den nøgle ikke op ved kassen til at starte med? Altså, hvad sker der? Og det der er med Netto, det, altså, jeg skal lige vise jer en ting. Altså, det kan godt være, at jeg driller Netto lidt, ikke? Men det er altså også...
det er et underligt sted. Det er et underligt sted. De mobber os også. Altså, det kan godt være, at driller NATO, men de er hårde ved os. Jeg har et meget konkret eksempel på deres poser. Det er en little pose, ikke? Altså en pose, sådan en papirspose. Og når man åbner den, så står der, vi vil være bæredygtige naturligvis. Og når man så åbner den endnu mere, så står der, jeg handler bæredygtigt. Sådan en lille joke. Den er ikke så god, men den er der. Du prøver at have med. Men det viser, det vigtigste er, at det viser altså overfor jer. Jeg er sådan en type, der går op i miljøet. Altså, jeg handler ikke bare, jeg handler bæredygtigt, ikke? Så kan man handle i Netto, så får man også en pose. Det er bare sådan en plastikpose. Der står så også, hvad for en type jeg er der. Så står der bare, her er en type, der ikke betaler for meget. Altså... Og så er der bare en pil op på mig, så man bare kan se, hey, jeg er sådan en type, der er fucking nærig. Altså, hvad er det for noget? Det er da for underligt, altså. Det er det eneste, I får med hjem herfra. Det er måske min holdning til, til Netto. Og så til bagammeren. Jeg vil nødt til lige at nævne også, jeg er lidt træt af bagammeren. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste. Jeg ved ikke, spiller I bagammeren? Nej, det burde du sgu ikke stå ved. Nej. Bagammerspillere, der er nogle typer, der er rigtig glade for det. Jeg er ikke så glad for brætspil generelt. Altså, jeg er ikke så glad for bagammeren. Han venter rigtig glad for bagammeren. Og han påstår, at man sådan kan være god til bagammeren. Og jeg er meget sådan til, hov, der er også terninger med. Bagammerspillere er sådan lidt glade for sig selv. Det er de bare. De er glade for, de spiller ikke bare brætspil, spiller bagammeren. Jamen, man går rundt med en lille kuffert, det er også for meget, altså. Så ved man det lidt for meget, når man får en fucking kuffert med. Jeg ikke bare tage, nej, jeg skal have et håndtag, ellers kan jeg ikke spille det. Folder man det ud, og det, jeg har en ven, der var meget glad for det. Han sagde sådan, prøv at høre, bagammeren, det er jo, man skal være god til det. Så siger jamen, der er også terninger, ja, men det er jo ligesom med livet. Og sådan, okay, det er spændende, hvordan jeg snakker før hen. Bagammeren er meget ligesom med livet, det er ligesom et symbol på livet. Altså, du skal sætte dig selv godt op, og så ja, så har du brug for lidt held. Hold da op, det var da vildt sagt, synes jeg. Er det ikke ulækkert sagt egentlig også? Altså, dog lige at sammenligne bagammeren med livet, altså, synes jeg er ulækkert. Altså, jeg synes bare, og jeg synes også, det er nemt, fordi man kan jo tage alle brætspil, og så kan man bare sammenligne det med livet. Altså, at tage syvkabal, det er jo også symbol på livet, synes jeg. Det synes jeg, du kommer langsomt i gang, og så har lyst til at give op. Altså, det er jo også et symbol på livet. Altså, matador kan også være et symbol på livet. Du finder ret hurtigt ud af, at du skal ikke købe noget i Hvidovre. Altså, det er også et symbol. Men det er det, I får hjem herfra. Det er holdninger til Netto og bagammeren. Så får I ikke mere. Crossfitter måske også lige. Kan vi lige tage den også? Jeg er også lidt træt af crossfitter. Det er, altså, jeg ved ikke helt, hvad det er med crossfitter. Jeg har en ven, der går til crossfit. Så han træner ikke bare, han går til crossfit. Ja, han kommer med en lille kuffert, så pakker han lige. Så er der crossfit. Jeg ved ikke, jeg synes, jeg har trænet på et tidspunkt, tak skal I have. Og det var så ikke... Jamen, det satte sig aldrig rigtigt, men altså, det var ikke crossfit, men jeg synes, det er meget sjovt at høre crossfitter. Ligesom bagammerspillere er sådan meget glade for, at de er crossfitter. Altså, min ven, han gik fx ikke til træning, han gik til crossfit. Tog og løfter dæk og står på hænder og tager t-shirten af meget hurtigt. Det er det, de gør. Og så fandt jeg ud af, hvor selvsmagende crossfitter kan være, fordi jeg fandt ud af, at i alle centre har de en klokke, som de lige kan bruge, hvis de løfter noget, der er lidt tungere end det, de plejer at løfte. Altså lave en form for rekord, men at de andre ikke har set det, kan lige gå op. Ding, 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 ding. Ja, det er fordi, at... jeg vil bare lige sige, at herovre, der stak de sgu rimelig meget af lige før. Det var fuldstændig sindssygt. Eller jeg bare mærke, at de kiggede ikke nemlig. Så jeg vil bare lige sige, at en form for rekord herovre. Bare lige sige. Jeg kan ikke gøre det igen, men altså, jeg bare lige... Det er ondt. Det er faktisk meget god timing. Altså, lige efter et klap, det kunne ikke være bedre. Skal I gå? Nej. Hvad, er det sådan en daglig alarm, eller? Ja. Er det din alarm? Nå, okay. Jeg ved godt, hvad det er, men jeg skal nok skåne for... Ja, det forstod den 13-årige, ikke? Det kommer til at forstå en dag. Er det din storesøster? Nej.
Ej du. Jeg skal fandme ikke være sammen med hende med alarmerne. Nej, nej, I kender måske ikke hinanden? Jo. Nå, okay. Det er din datter. Det er din kæreste. Og du kender måske slet ikke nogen. Er du bare hende alene eller hvad? Har du fået en lille cola der, hva'? Ja, har du været ude og gænge og fået en lille cola? Hvad så er det her? Ej, hvor fint. Og så fandt du bare en bad boy, du kan sidde og sidde med. Det har jeg aldrig gjort før, det her. Jeg har aldrig stået sådan her ind i 30 års ansigt. Men inden du banker på hjemme hos mig, så står jeg sådan her. Hej. Det må jeg undskylde, altså. Så sidder jeg på forreste række, så sidder jeg bare. Stiger jeg søn. Men jeg forstår ikke, hvem du er så. Altså, er det din søn så? Men så er det vel lidt din store papsøster? Okay, så det er lidt din søster. Du vil bare ikke stå ved det. Er det derfor, I sidder så langt fra hinanden? Dårlig stemning eller hvad? Hvor gammel er du? 17 år. Og det er så kæresten? Hvad hedder du? Monique. Monique? Nå, Nikki og Monique. Monique. Ja. Monique, ja. Men tak for at lave joken for mig. Altså, kan jeg lige få noget tid til lige at få det ind i hovedet en gang? Jeg skal lige have et øjeblik. Der er mange ting at tænke på. Jeg lige stod og kiggede. Så laver du jokes for mig også nu her. Altså, så er det din mor. Altså, det er fandme... Det er... Okay. Og hvor længe har I så været sammen med Monique? Snart 10 måneder. Nå, I der, hvor I tæller måneder? Ja. Jamen, det står man jo ved på et tidspunkt, når man er sammen. Ja, vi har så været sammen i 17.000 måneder. Så... Okay. Hvad arbejder du med? Silvan. I Silvan? Endnu et dejligt sted med god kundeservice. Ja. Kan jeg købe noget træ? Ja, hvis du gider skære det selv, ikke også? Tror du, vi gider skære det for dig, mand? Perfekt. Og hvad laver du, Nicky? Jeg arbejder i Lidl. I Lidl? Perfekt. Ej, det er sgu dejligt. Så du kender de her. Men det der er med Lidl, ikke? Det er, I har de der headset, ikke? Du skal ikke sige nej, fordi det, så har jeg ikke noget at snakke om. Fordi I har haft headset i hvert fald. I har haft, men I droppede det. Hvorfor det? Jeg synes, det er godt, for jeg synes, det var forvirrende. Fordi at nogle gange, når man sidder og skal til at betale, og så har I et headset, så snakker I bare med nogen. Man tænker, han er blevet sindssyg, ham der. Nå, hvad skriver du så i aften? Er det mig, du spørger? Jeg skal hjem, men jeg har lige købt is. Vil du med? Hvis der er helt... Det er ikke dig, jeg snakker til. Okay. Så når du snakker til dig selv, eller hvad? Er det okay? Ja. Hvor længe har du arbejdet i Lille? Halvt år. Er det, hvad er det for en? Hvor ligger den hen? I Vanget. Så du er tæt fra, du er tæt på mit hud? Er du fra Vanget? Hvor er du fra? Er du fra Gladsaxe? Ja, hvor dejligt. Ja. Hvor hen i Gladsaxe? Nå, du vil ikke ud med det, kan jeg komme her. Det er jo ikke sådan noget med, vi skal følge derude og se tæt på Buddinge. Nå, hvor dejligt. Har du gået på Buddingeskole? Nej, Vadegårdsskole. Ja, selvfølgelig. Du får et lille klap med. Det var fordi, der er nogen, der sidder og ser golf på en lille skærm om bagved. Jeg har ikke noget at give videre i det her show. Altså det skal bare være hyggeligt og sjovt. Jeg synes, der kommer lidt sådan en tendens til, at vi skal have mange holdninger. Altså, vi skal kraftigt med noget alle sammen. Især på Facebook og sådan noget. Det har taget lidt overhånd med holdninger. Uanset hvad man ser i tv for eksempel, så skal man også lige have en holdning. Også til kendte mennesker. Men det behøver man faktisk ikke. Og det er sådan det, jeg prøver at øve mig i, det er ikke at have nogen holdninger. Og prøv at tænke over det her. Man behøver faktisk ikke have nogen holdning til for eksempel bubber. Jeg ved godt, det lyder fuldstændig sindssygt, men man behøver ikke have en holdning til bubber. Man kan bare se, det er bubber, og så behøver man ikke tænke mere over det. Men det er blevet en tendens, vi skal alle sammen have holdninger og sådan noget. Jeg gider ikke have holdninger. Jeg siger stop til holdninger. Jeg har det ikke mere. Også fordi jeg er jo meget konfliktsky, så jeg har ikke rigtig lyst til at være uenig med nogen. Altså, jeg ved, jeg har holdninger for eksempel, det har jeg. Men hvis du kommer op til mig og har en anden holdning,
så har jeg din holdning. Altså det er sådan, det er. Jeg er meget en pleaser, altså jeg har ikke lyst til at blande mig i debatter, men det er sådan en ting, alle skal blande sig på Facebook, og jeg synes, der mangler nogle eksperter. Jeg synes, det er meget sådan en allemandsting lige at mene noget. Så ser man på Facebook, så handler det om global opvarmning, så er en, der hedder John, der lige skriver sin mening med caps lock, og man er sådan, okay, John, du ringer og stave til det, hvad fanden sker der her? Alle blander sig. Kendte mennesker bliver inviteret ind i fjernsyn for at sige deres holdning. Jeg så under coronakrisen, ikke? Der var den der minkskandal. Og så sad Jesper Skibby og Uffe Holm i går aften Danmark. Snakker mink. Man tænkte sådan, hvorfor er det egentlig, at Jesper Skibby og Uffe Holm med i går aften Danmark for at snakke om det? Men det var sådan en dansker ting. Altså også det der under corona. Alle vidste noget mink. Og corona og i den kombination. Ikke? Jeg sad og tænkte, hvorfor fanden? Altså, det er den tidligere cykelrytter og Hollys far. Hvorfor er I med i det der program? Jeg er meget konfliktsky. Altså, jeg er jo så konfliktsky, at jeg heller ikke kan tage en bus i København. For jeg er så bange for at komme til at sidde inderst. Og hvis der så kommer en, der sætter sig ved siden af mig yderst, og jeg så skal af. Jeg ved ikke, hep hep, eller hvad? Jamen, altså, så kommer jeg nok ikke af. Altså, jeg har ikke lyst til at afbryde den andens dag. Jeg kender det. Jeg er sådan en, der signalerer, at jeg skal. Jeg har ikke lyst til at sige, at jeg skal. Så jeg er sådan en, der begynder at tage jakke på og rygsæk, så visker jeg sådan lidt. Ej, hvad skal jeg snart af? Jeg er sådan en, der spørger, om jeg må hoppe forbi. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Jeg gør det hver gang. Må jeg hoppe forbi dig? Jeg ved ikke, hvad jeg gør, hvis ingen siger, nej. Nå. Så kan vi til Ballerup og se, hvad der sker der. Det bliver dejligt. Ja. Jeg skal ikke blande mig i ting. Altså, jeg gider ikke. Jeg er også for dum. Jeg er for dum. Vi bliver dumme. Altså, jeg bliver dum af at se ting på nettet. Jeg er på TikTok. Der bliver man godt nok dum. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker på TikTok. Folk danser, og så er der... Jeg følger en fyr, der skærer toastbrød over. I en skive. Og så tager han en beslutning ud fra, hvad for en vej den vælter. Altså, hvis den vælter den vej, så er det det her. Det, og det sidder jeg og venter på. Gud, hvor spændende. Er den højre eller venstre? Hvad fanden sker der her? Og så sidder jeg og ser på unge kvinder, der fortæller mig, hvad de spiser hele dagen. Der er kommet en ny tendens, sådan noget, what I eat in a day. Og man tænker, det har jeg ikke spurgt om. Men altså, så kan man se en kvinde, der begynder. Ja, hej bloggen, jeg vil lige fortælle om, hvad jeg spiser på en dag her. Jeg starter selvfølgelig dagen med lidt skyr og lidt blåbær på toppen, og så har jeg lidt mysli, og så tager jeg en banan og så et lille bitte stykke mørk chokolade, fordi man har jo en lille sød tand. Ja, man. Så bliver det frokost, så har jeg lavet mig en lækker laksebowl med quinoa og kikærter, og så har jeg bare taget et lille bitte stykke mørk chokolade, bare lige for en sød tand. Ja, sådan der. Så bliver det aftensmad, så skal jeg have laks igen, der er lidt kartofler, en dejlig broccolisalat, og så lidt chokolade, bare lige for at få den søde tand i orden. Man er sådan, prøv at høre, hvad er det for en dag, du har, det der? Det er ikke min dag i hvert fald. Altså, hvis jeg skulle lave sådan en video, det ville blive en helt anden video. Fuldstændig i panik. Hej, godmorgen. Så nu skal I høre, hvad jeg skal have til morgenmad. Jeg åbner køleskabet, og der har jeg havregryn. Godt. Så jeg har ikke noget mælk, så jeg spiser bare en hel plade chokolade. Kan I have det godt? Altså. Så jeg skal ikke sige vigtige ting. Det er det, jeg prøver at sige. Jeg skal kun sige små ting. Og det er det, jeg gerne vil slutte showet af med. Jeg har samlet en masse dumme ting i min bog, fordi det er det, jeg skal. Jeg skal sige små ting. Og vi skal igennem dem alle sammen. Der er mange, der siger, at stand-up altid handler om pik og patter. Synes jeg ikke, det gør. Synes også. Det er unfair, hvis man siger det, fordi alt handler om sex. Alt muligt. Uanset hvad man kigger på, så er der sex. Vidste I godt, at sidste år, der var sex det allermest googlede ord? Altså, på min computer. Det er over det hele. Det fylder alting. Jeg synes, det er sjovt, når man møder folk, der har hund, at man altid helt så meget pænere på hunden, end på dem. Synes jeg må være hårdt, når man er hundeejer. Fordi hver gang man ser en hund, så er det sådan noget, hej, hvad er du for en? Hej, hvor er du fin. Hej, hvor er du sød. Dag. Så jeg begyndte at hilse på hundeejer, som altid ville hilse på hunden, bare for at få lidt balance i det, altså. Det er helt forvirret, når jeg kommer ind. Hej, hvad er du for en? Hej, hvor er du fin. Er du en han? Hej, hvor fin. Dag. Jeg savner en mælkeduks. Det gør jeg. Jeg savner det der med at få at vide, at det er mig, der henter mælk. Det var fucking fedt. Folkeskolen, ikke rigtigt, man fik at vide, Kasper, du henter mælk, og sådan, okay, sindssygt, altså. Man fik sit navn skrevet på tavlen, ikke? Man må tage en ven med. Man havde magten. Det var sådan den første, hey, jeg giver en omgang-agtigt. Det var det. Det var sådan, så kom, så henter vi, og så kom man bare ned i klassen igen, man. Boom, man, så er der mælk, hvad skal I have? Hva? Sødmælk, Louise, fordi du er sød, selv tak. Kakao, Mohammed, altså man havde det hele, det var sgu meget godt.
Jeg har fået en ny hobby, ikke? Og jeg har begyndt at se, jeg har sådan sat sådan en kosteskaft bag på min cykel. Altså, bare sådan en skrot bagpå, ikke? Og så kører jeg rundt til folk, jeg ikke kender, og siger, undskyld, har I set min far? Jeg ved ikke, det. Jeg har set programmet Bachelor, synes det er et skørt koncept. Jeg ved ikke, om jeg har set programmet på TV2. Det er et amerikansk koncept, hvor en masse kvinder dater én mand, helt skørt. Men det er sådan lavet i Danmark nu også. Så forskellen er, at i USA, der er det sådan en milliardær, der er bachelor, eller en pilot, eller en læge, eller sådan noget, hvor han kommer kørende i en Porsche og tænker, okay, det må være din Porsche. I Danmark har de også en bachelor, men sidste år, der var han key account manager. Altså, hvad fanden er det for en fattig udgave, det her? Altså, der blev der en pilot eller læge nu, en kørende sælger, eller det giver mig. Og så kommer han kørende i en Porsche og tænker, den har du ikke råd til, den der, det har du bare ikke. Jeg synes bare, det er en sørgelig tendens, og jeg frygter bare for næste sæson, der tror jeg bare, det er en bachelor, altså. Der bare kommer ind. Ja, hej alle sammen. Jeg er så bachelor. Jeg regner med at læse videre næste år. Kunne I tænke jer at date mig? Hej. Jeg har fundet ud af, at når en kvinde siger, at jeg dater ikke, så er det en beslutning, hun har taget. Når en mand siger, at jeg dater ikke, så er det altså en beslutning, hun har taget. Jeg har fundet ud af, at det er sådan et sexet tegn, hvis man byder sig selv i læben. Det er sådan, det indikerer, at nu bliver det sådan lidt frækt. Har man set i film og sådan noget. Jeg har bare fundet ud af, at det er meget vigtigt, hvad for en læb det er. Så der er mange mænd, der ser sig selv som et dyr i sengen. Altså som en løve, eller en tiger, eller som en fra Brøndby, en rottweiler. Og det ved jeg ikke. Nu ved jeg godt, det måske er lidt. Men altså... Hvad ville du være, tror du, hvis det var, at du skulle vælge et dyr? En puma. En puma? Ja. Hvorfor det? Du er lidt en bad boy. En puma, altså et skrumærke? Eller... Ej, jeg vil være et hamster. Det er noget med, at jeg kan have mange ting i munden. Det er lige meget, det er lige meget. Synes jeg prøver mig. Jeg har prøvet dirty talk for første gang. Det var jeg har også prøvet for sidste gang, vil jeg sige. Altså, jeg har undersøgt, hvad siger man, og så har jeg fundet en sætning på engelsk, fordi ja, det er det der er. Men så fordi vi i Danmark så tænker, så giver det mening lige oversæt til dansk. Så har jeg bare sådan fundet en sætning, og så tænker jeg prøver bare at sige det på dansk, og så er vi sådan i gang, og så tager mig sammen, ikke? Og så sådan. Hvem er din far? Eller nej. Det var de små ting, jeg lige ville sige. Tusind tak skal jeg. Tusind tak, fordi I gad at komme og se mit show. Ha' det godt. Tusind tak. Hvis vi lige kører projekter ned, så vil jeg sige tak. Og tak fordi I kom. Og kom godt tilbage til Vanget og til Virum. Og vi ses i Lidl. Der kommer showet der. Ja. Det er lidt akkert, men lad os bare nyde stillheden egentlig. Og vi bare lige ser mig komme ned derfra. Ja. Tak for det. Men det er også lidt ikke, altså det er ikke særlig sjovt, det der kommer nu. Det var bare lige en ekstra ting, men nu bliver det som om, det er sådan et højdepunkt i showet. Det var det egentlig ikke. Det var en form for rulletekster, men altså, som om jeg bygger op til rulletekster. Det er også en mærkelig film, hvor der ikke er nogen handling, og så bare, er I klar, at nogen kommer rulleteksterne? Nej, jeg vil sige tusind tak, og give en stor hånd til mig, for at I kom. Tusind tak skal I have. Tak fordi I kom. Kom med jer. Godmorgen og velkommen til en dag, hvor jeg viser, hvad jeg spiser på en dag. Det er vigtigt for mig at starte dagen godt ud, derfor prøver jeg at finde mig en skål skyr, altså skyr, og det har jeg sagt
Ikke noget af, så jeg finder bare en lille flagermus lige til at starte. Ja, det er jo meget lækkert med lidt sukker en gang imellem. Så er det blevet tid til frokost, og jeg har godt til mig en fiskefrikadelle, og det har jeg så heller ikke noget af, men jeg har lidt remoulade til gengæld, der har jeg altid på lære. Det er meget vigtigt for mig. Den er en lille smule tom, den her. Men det kan vi løse ved en lille operation. Sådan der. Jeg tager mig lige en lille håndfuld flagermus i stedet for. Det er jo meget lækkert med lidt sødt en gang imellem, og det er jo ikke hver dag, jeg tillader mig selv den slags. Så er det blevet tid til aftensmad. Jeg går til mig et stykke med laks og nogle friske kartofler, måske lidt dild på toppen, og det har jeg ikke noget af, som jeg bare der, for det har jeg spist bare resten af posen med flagermus. Det er jo godt, jeg får lidt sødt en gang imellem. Det var altså alt for i dag-bloggen. Jeg er glad for, at I så med. Vi ses i morgen, og godnat herfra.